Værsgo! Ja, så er vi så i gang med vores lille fine video her fra vores computer. Her, fyr den af. Kom så, JJ. Ja, JJ er på Skråstreg sin op. Hold op. De skumper 2 rigtigt, så kan vi åbne dem. Okay, dem kan jeg ikke finde ud af at åbne lige nu. Jo, de skal alle sammen være oppe. Nej, alle sammen være nede. Nej, de skal alle sammen være oppe. Det har jeg sgu lige været en gang. Okay. De er gået i stykker. Jamen, så tager vi dem her over siden, hvor den virker. Den virkede. Det gør den anden også. Der var nogle flere kister. Ikke noget der. Skal jeg bare bruge nogle økser? Økser, hvad snakker du om? Økser, jeg har ikke nogen økser. Så jeg kan ikke lave noget af mine i øjeblikket. Du skal sgu da bare bruge sten og en hvor er det der byggebord henne? Hvor stiller vi den? Jeg står helt ude oppe hos køerne. Ovenpå. Så skal du derop. Og så skal vi bruge noget træ og noget sten. Okay. Sten dernede. Nej, vi skal bare bruge træ til at starte med. Okay, jeg gør det. Fuck lige af. Ja, dit børneprogram. Vi starter med det træ der. Ja. Nej, hvorfor vi går den her vej? I just wanna feel. Hallo, jeg skal ind ad døren. Okay, GG. Hallo. Yes. Jeg står ramme døren. Sådan. Skal vi lige have det træ, ikke? Ja. Træ, så fik vi træ. Træ, så fik vi træ. Vi skal have meget træ. Hvorfor? Fordi hvis vi ikke har meget træ, så har vi et træ. Skal vi ikke lige printe nogle nye træer? Jo, vi printer nogle nye træer, ja. Shit. Ja, du har jo sat det i går. Nej. Sådan. Du har ikke sat flere, vel? Jeg har ikke sat noget. Det har du da. Nu har du i hvert fald. Sæt nogle ind hos dine dyr også. Så har jeg lidt græs af. Hold kæft. Okay, Det er en hurtigere vej ned til minen, jeg har bygget. Så fortælle mig. Det var fordi jeg ikke kunne finde op i minen, så græd jeg bare op af det. Jeg kan dårligt vente, at nu kører jeg. En kort, mand. JJ. Dit hjerte, mand. Du kilder. Det, mand. Du skal også ikke. Du må et hjerteanfald. Uha. Jeg var det nederen. Jeg skal hjem og surfe lidt på YouTube. YouTube surfer? Ja. Jeg må surfe de store bølger. Hvad fanden har I bølger i baghånden? Nej, vi har en kat. Du skulle da ikke surfe på en kat. Det kan man, det er bare at stille en sang på den. Surfer man. Det kunne man også. Ja, lige for at surfe på nettet. Stiller sig på internettet, så surfer man på nettet. Er du grim eller sådan noget? Er du? Det er noget andet. Hey YouTube. Hvad fanden laver du, JJ? Let's get united. Han har drukket i dag, og folk kan vide lige på mig lyse. Jeg har ikke drukket energidrik endnu. Det må jeg kun drikke 3. Nej. Det skulle da ikke i dag. Det kunne nej i går. Det er ikke hvad 4. Skal jeg have en ekstra i morgen? For mig. Du
du køber. Jeg køber, du betaler. Er det ikke en aftale? Jeg køber, du betaler. Jo, du køber dem, og jeg betaler. Ja, det er Nej. Du. Sip, siger det, bip, bip. Slip. Sådan her laver man simpelthen økser. Nej. For alle pengene. Sådan. Hvad laver du, mand? Fik stress. Arbejdsbord. Det er ikke det, vi skal have. Jeg kan ikke huske, hvordan fuck man laver pinde. Pinde? Det var nemt nok, mand. Først vil du have sådan hurtigt i den kant, mand. Sådan er pinde. Det er det så ikke helt alligevel. Så er der dør. Ja. Nå, det er fordi man skal bare gøre sådan her. Nå, ja, man skal bare blande dem rundt, sådan godt og grundigt. Skal jeg? Nå. Sådan så. Noget andet. Jeg skal bare gøre sådan her. Fokus. Så er der pinde, det var det, jeg sagde før. Stil den i kanten, så har man alt. Det er ikke skide i kanten i et studio. Det er ikke det. Endelig. Det er kage, John. OK. Jeg kunne godt tænke mig at få det der med ned. Hvorfor det? Hvordan er det, man bygger et nyt? Kommer ikke bare sådan her? Helt over i kanten. Helt kanten rundt, du. Arbejdsbord. Ja da. Du var så grim. I lige måde. Vi er fanget ham i folden. Han er sgu da lækker. Nej, du har ret. Ja, det er nej. Nej, jeg gør ikke. Hvor var det, vi skulle hen? Var det ikke her? Den virker ikke, den er ude drift. Ja, du kan ikke komme derind. Hvorfor har du også ødelagt min fucking dør? Undskyld. Jeg kill you. Hvorfor kill you? Skin. Ingenting. Hvad sker med skin? Det ved jeg ikke. Hvor fanden ser du skin? Rådden kød. Det leder. Det var skin. Det leder. Det er skin. Hvor var det, vi skulle hen? Ja, det ved jeg da ikke. Pop. Det er watching. Så finder du ud af, at du skal i døren. Hvad fanden er det, du laver? Så lad det være. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg går bare helt ind. Det er godt, at vi blev mere populære lige pludselig en GX. Nej, det gør jeg ikke. Undskyld. Ikke med dit grimme ansigt. De kan ikke se mig heldigvis. Nej, heldigvis, mand. De vil sgu da bare falde døde om, hvis de ser dig. Det kommer lige pludselig, at jeg skal ud af det kamera, det er når kameraet ser dig. Hvor var det, vi skulle hen? Det ved jeg. Jo. Hvor var det, du var henne? Jo, jeg var nede i minen. Hvad for en mine? Hvor skulle jeg vide det fra? Der er så mange miner snart, mand. Plads til at drikke ud af. Og det giver jo meget mening. Det er kraven tidligere eller noget. Nej, det er jo ikke. Det er det der værd. Det er det da ikke. Hvorfor? Skal vi slås om det? Ja. Jeg ved. Luk af, det fucking nice. Ja, når du går i skole. Du går i skole en gang imellem. Jeg har aldrig. Nej, det gør jeg ikke. Jeg pikker. Hov, det sagde jeg ikke på YouTube. Jeg skulle lige finde din mors nummer en gang, så. Det ligger så ikke på YouTube. Nej, så finder din mors nummer, så ringer til hende og siger, at vi skal se en video her.
Se lige den her video. Du kan ikke engang stave til det. V-I-O-X. Ja, noget i den stil. Videox. Nej. Godt nok firkantet. Nej. Det er klart. Fanden. Det kan godt lide, at han bor ude på en gård eller sådan noget her. Så han kommer til at ryge med i halmpresseren. Og han kommer ud til en firkant. Ej, han har bare røget lidt for meget. Og jeg er træt med at køre. Nej, Hvorfor? fordi sådan er reglerne. Hvor mennesker med små muskler som dig må ikke bestemme. Lad være, mand. Og fucking brækker din arm, hvis det. Okay. Det er bare tydeligt. Det var ikke godt. Jeg brækker min arm. Ja. Lige om lidt. Lige om lidt andet der. Så lige om lidt, så brækker jeg armen. Ja, ja. Det er mærkeligt, for du har små katkillinger inde i maven, inde i armen. Hvorfor skulle ikke have små katkillinger inde i maven? Ligesom Alba. Hende katkillinger kan man mærke. Jeg vil da ikke håbe, du kan mærke kattekillinger. Og inde i hendes mave. Hun er gravid. Hun skal føde i jul. Du skal ikke sidde og kilde mod din faggot. Ej, hvor er det irriterende, mand. Nu fik du mig til at smide alle mine ting. Det er også sådan, du har en ryggrad her. Kan du sgu da ikke have en ryggrad i armen? Hvorfor? 1, 2. Skal jeg ikke lige sige til din mor, du ikke skal ryge så meget? Det kan man brække. Kan man ikke? Du har også en blodår. Nej, virkelig. Ja, det løber blod i. Hvad er det der? Det er hakker, som man bruger til at hakke med. Det, og så skal vi skal gøre det med diamant. Vi skal finde noget diamant. Hvis nogen der gerne vil have en katkilling, så ring lige til mig. Men I må ikke få nummeret, fordi så... Nummeret er? Hemmeligt. Ja, sådan lidt i det. Men jeg kan sgu ikke sætte nummer ud på YouTube. YouTube. Nu har vi ikke noget kul, din kæmpe kraftige jo, mand. Jo, det har vi faktisk heroppe. Bare flys med jo. Hvis I gerne vil have en katkilling, så er mit nummer mange. Ej, hans nummer det er 112. Ej, det er gas. Hans nummer er 8x8. Mit nummer det er 51 42 56. Så må I selv finde ud af det resten. Det er sgu da din mors nummer, ikke? Og så 0, og så et eller andet, det burde være nævnt nok. Og det er overhovedet ikke 6 det sidste. Det skal I regne med. Det er ikke 51, 42, 56, 06. Nej. Ikke det nummeret. Det er lige så godt droppe med at tage med det samme. Det er spild af taletid. Er der? Fedt om du sidder og siger, hvad dit nummer ikke er. Hvordan var det, vi lavede pinde? Ikke helt meget rundt i kanten i hvert fald. Sådan lidt. Så ring til mig, hvis I har en katkilling. Men I må ikke få noget. De har fået nummeret. Det har de sgu da ikke. Nå. I har bare ikke fået nummeret alligevel. Undskyld. Så skal I lys. De næste 4 dage vil nok komme mange videoer. Jeg ved det ikke. Det var da en mulighed. Hvad er du her de næste 4 dage, så kan vi godt lide en video hver dag. Og så til jul, så laver vi en julekalender. Kjelleklang. Kjelleplang, kjelleplang,
Kjelle, klapperang. Jeg kan ikke finde ud af at lave en julekalender uden jul. Fjelleklang. Hallo, vi skal til vores giveaway, der skal vi bruge nogle hjul. Hvad? Og en meget højt dværg. Hvorfor noget? Jeg skal lave en juledværg. En dværg med jul. Jeg vil altså helt vildt gerne have en dværg. Så slipper jeg for, at når jeg har været forbi, så slipper jeg for at købe bundkraft til at løfte den. Jeg slipper for at lave mad. Jeg slipper for at... Du skulle ikke købe en dværg til at lave mad. og jeg slipper for at knuse. Så bliver det sådan noget minimad. Og jeg... John. Så må den lave... Så må den lave en kæmpe buffet. Og for... Okay, vores navn er ikke hemmelig mere. Jeg hedder John, og jeg hedder Danny, og han hedder John. Ja, det er mig, der er John. Ja, det er mig, der er John. Nej, det er mig, der er Danny. Og skråstreg. JJ. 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 Og DD. DD. Jeg kan godt lide at sige JJ. Hvad så DD? Det er bare ketchup. Jeg er ketchup. Nej, hold nu op, du. Senere for helvede. Jeg er ketchup. Du får min computer, hvis jeg er ketchup. Okay, du er ketchup. Tak. Det var en joke. Du har lige sagt, jeg var ketchup. Nu er det lagt ud på hele nettet, mand. Ja, det er ketchup. Næste gang jeg går på Facebook, og så ligger det ude på nettet. På... Hej, Jenop. Skriv lige så til dig. Ring til mig. Hans nummer er slet ikke... 51, 42, 56, 06. Prøv lige at vente. Hvad? Jeg har fået en ny telefon i dag, den hedder Huawei. Det er ikke fordi det er et så kendt mærke, men det er en virkelig god telefon. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder mere end Huawei. Men den kostede i hvert fald 2.200, den skulle være god til at spille og sådan noget. Så er iPhone bedre. Nej, den er ikke bedre. Den skulle være bedre end Minecraft. Nej. Bedre end Minecraft. Den skulle være bedre end iPhone, og så kom jeg også lige til at købe Minecraft til den for 42 kroner. Det er lige meget. Og så har jeg bestilt en iPad mini, hvor jeg selvfølgelig også skal Minecraft. En af mine venner har sagt, at Minecraft er verdens dårligste spil. Og ja, altså så har han ikke noget liv. Så meget dårligt. Minecraft er næsten verdens bedste spil. Bus Simulator, det er også meget fedt, men alligevel, jeg synes, det er lidt irriterende, det er lidt svært at spille på det. Så er der farming, og så er der lige Eutruck, og så er der Bus Simulator, og så er og Kagemand. Også det. Det er bare ikke rigtigt. Så er det lidt... Ja, der er mange forskellige spil. Rigtig mange. Hej. Hvad laver du? Ja, du siger, du kan se mig. Det er ikke rigtigt. Jo, hvis du går ind i skærmen. Tror du det er langt nok ned? Nå, men vi er på dierjagt. Og vi er på dierjagt. Og vi er ude efter dier. Hvad satan, så er der gold? Gold. Kom nu. Så skal man snart konfirmere sig den 28. Ja, I lige med på søndag. Så man kan få en bærbar. Så man kan finde Minecraft. Gider du godt lade være med at slå til min skærm? Fuck nu, du sidder bare og slår til min skærm. Ja, klapper den. Gider du godt lade være med at klappe min skærm? Gider du godt lade være med at nusse min skærm? Okay. Der er ligesom nogen her i huset, der har et liv. 5. Booster for eksempel. Ja, og jeg lige kunne på en havetraktor hele dagen lang og sove. Ja, det er et liv her. Det kunne jeg sgu da også finde på. Bare i sengen i stedet for. Man kan sove alle steder. Sidst jeg sov sammen, og så sov jeg oppe i en stol der. Man kan også sove i en seng. Bare lige vigtig info. Ja.
Ja, det er i hvert fald bedst. Det har jeg faktisk prøvet mange Og så gange. pusling ovenpå sig. Så ligger man godt. Jeg har prøvet mange gange at sove i en seng. Jeg har prøvet det omkring en million gange snart. Køb Axe for fisse. Hvordan er det? Ikke noget du skrev. Eller hvis du kan hente internet, så kan vi gå ind på en server og spille. Hvordan er det? Ja, online når og spille med andre. Det går lige med. Det gør det lidt. Ja, lige om lidt. Vi skal på det netværk, så vi kan den spille med den andre. Ej. Sig kan sætte din besked. Altså, jeg har kun beskeder fra dig. Fordi jeg har jo lige fået telefonen i dag, du er den eneste, der har skrevet til mig. Nej. Du skal ikke bare lige fuck med den i min Minecraft. Det går du se. Ja, Jeg voldknip min telefon imens. Okay. Du skal ikke smide min Jeg finder selv beskederne, jeg kan se. Jo, jeg skulle prøve at trykke ned på smiley. Prøv at tryk ned på smiley, det beskeder. Det ved jeg godt. Jeg kan tjekke alle dine beskeder. Jeg kommer om 5-10 minutter. OK. Her og nu. Das ist eine Ugeblad. Yeah. Herfra, hvor den skriver hver gang vi er uvenner. Og det her er på om vinteren. Nej, det giver bare ikke noget mening. Man kan ikke bladre mere. John Nunder har et... Hvad sagde han? Hvad der? Prøv at kigge. Hvad? Prøv at se, det var her jeg kom ned, ikke? Så gravede jeg hele vejen hernede og så rundt, og så lige så endte jeg her. Så kom jeg tilbage igen. Så har jeg hele det stykke ud her. Køb Axe for fisse. Jeg vil godt drikke noget X-ray lige op i. Sådan lige pt. Jeg vil godt lige drikke noget X-ray sådan lige pt. Ja, og i det der level, ikke? Der var jeg i level 29 eller 30, men så ham der klovnen ved siden af JJ, han skulle selvfølgelig lige ned og svømme i noget lava. Og der var, jeg havde guld, og jeg havde 6 diamanter, ej. Der er vores el. Hvad for nogle af vores? Dem der, den øverste, den der, og ikke andre. Mange. John kan godt lide kage, mand. Kan du godt lide vores nye intro, eller? Det er nok mange, der godt kan. Er der ikke også, den her fed, den har lavet? Hvad har du lavet introen? Nej, ikke en skid du har, mand. Jeg sad og brugte en time eller sådan noget på at lave den. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg kunne gøre det på 5 minutter. Jeg brugte det ikke sådan. Jeg brugte ikke noget tid på det næste. Det tog 2 sekunder. Der er ikke rigtig nogen, der har set de videoer her. Der var 4 den, der har set den her. Der er ingen kommentar på noget af det overhovedet. Hold nu op, mand. Gider ikke høre den fucking intro med mig. Nej. Slet lortet. Du skal kraftedeme ikke slette den i en intro. Ja, tig stille. Stop dig selv. Hallo, lad mig med fuck min mobiler. Sådan. Hvordan laver man redstone døre? Ja, det har jeg fundet ud af. Nå, nej. Der er ikke nogen kommentarer på noget af det, mand. Det er ikke ordentligt i hvert fald. Nej, hvis det er, I gerne vil have det. Hvis I gerne vil have, at vi laver en Askers, så skriv det ned i
nede i kommentaren. Mhm. Askers Aspen-video. Men når man er to, hedder det Askers. Og så skal I bare smide en masse spørgsmål om, ja, hvor mange kager vi spiser og sådan noget. Og hvad vejret bliver i morgen. Ja, der bliver det kan jeg faktisk svare på fra starten af. Det bliver plus 15 minusgrader og 16 kilometers vind fra højre og så lige 15.000 liter vand fra venstre. Det er vejrudsigten for i morgen. Torsdag. Der bliver det. Det bliver regnvejr. Og Det bliver bare blyvejr. Det bliver bare blyvejr. Og lørdag bliver det overskyet lidt sol. Af og til. Og søndag, det er en god dag. Der har nemlig konfirmation. Så bliver det. Der bliver det regnvejr. Ja. Det var sådan set lige vejrudsigten for NS mange dage. Nej, nu regner det også. Hvorfor? Hvad fanden er det, du laver? Det regner i Aarhus, den siger vi i Aarhus, er det det? Der kunne jeg flytte huset siden sidste uge. Ej, så skal du cykle Mikkel langt nu, skal jeg. Jamen. Nå, det er det så. Aalborg. Der er det solskin. Ja, hold så op. Ej, gå nu ud af det pikker patter med sove på, Jørgen. Det kan jeg sige til han så. Sådan. Nå, håber I kunne lide videoen. Vi sender nok snart en ny video.